alle sammen. Simon her. I dag er det tid til en giveaway, og jeg tror nok, du kan vinde. Og det, du kan vinde, er ingen iPhone. Det er en Money, Crawling, Expression, Changing, Dynamic, Face, Coin, Bank. Ja, det er nemlig rigtigt. Alt, du skal gøre for at vinde, er at skrive en kommentar ned under, hvor der står, jeg deltager. Så skal du være subscriber, og ikke mere, så kan du vinde den. Og vinderen vil blive fundet den, ikke ej, lørdag den 2. juni 2012. Jeg håber, du vil deltage i konkurrencen. Husk nu kommentaren, husk at subscribe, og så finder vi vinderen snart. Vinderen vil få direkte besked på PM, og det er sådan, det vil foregå. Nu til Ask Me spørgsmålet. Vi har spørgsmål fra MAG, eller MAG, 2670, som spørger. Hvad er klokken? Klokken, den er 12.34. Så har vi et spørgsmål fra Grintyr, som spørger. Hvilken type musik kan I lide? Jeg kan godt lide pop og rap og dubstep. Mest dubstep. Jeg elsker techno, dubstep og sådan nogle ting. Det er rigtig god musik. Så har vi spørgsmål fra William Vettergreen, som spørger. Hvad ville I gøre, hvis I havde en numsefisk? Sælge den. Så har vi spørgsmål fra Lukas Nielsen Blok, som spørger. Er I Apple free? Nej, det er vi ikke. Jeg har en iPhone og ikke andet Apple. Faktisk min MacBook solgte jeg. Den ikke var så god at game på. Så har vi også et spørgsmål fra William Vettergreen igen, som spørger. Er jeres køleskab tændt? Hej far, kan du ikke lige se, om vores køleskab er tændt? Okay. Nej, vores køleskab er ikke tændt. Det var de lidt useriøse af spørgsmål, som vi har fået denne gang. Hvis I har nogle andre spørgsmål, så send en postmessage til os, eller kommenter den her video med spørgsmålet. Vi ses næste gang. Husk at subscribe for giveawayen, der slutter den anden. Vi ses næste gang. Nu begynder det at blæse. Ha' det godt. Hej. Yeah.